velkommen til den her video. Jeg har været i Rødovrecentret i dag og vise eller købe nogle ting, og så jeg Shaz og Mika. Og dem her, det er fra vlog 1. Jeg har Jasmin med Baloo, og så har jeg Mika, der har taget en bid af vingummibamsen og mælk og kamera. Så har jeg den her har jeg købt i dag, en løvebamse til Simba-prisen. Og så har jeg også en Baloo-bamse, og så har jeg faktisk også det her sengetøj her. Og nu skal vi unbox de her to, og så tror jeg starte med Mika. Og så har vi Mika her, har jeg Baloo-kostyme på, og der er fod print hernede. Og så har jeg nu 4, og der er faktisk også en plakat med her. Skal vi se. Det er så Mika, og så de to sammen. Og så tager vi Jasmin, og vi Jasmin her. Hun er meget tungere end Mika, og hun har så en lang hår, en kappe, og hvem tror jeg der ligger dernede? Og så nogle mursten på bunden, hvor Mika han havde poter. Og så er der også Jasmin-plakat her. De to sammen igen, og så Jasmin her, og der står noget dernede. Det var det.